Den kristelige fagbevægelses rødder går helt tilbage til 1899. Det danske samfund var på den tid præget af strejker og lockouter. Pastor Adolf Lauritz Hansen fra Nørre Nissum var meget engageret i arbejdernes sociale forhold. Og han fandt det uholdbart, at lønmodtagere og arbejdsgivere, der havde den kristne tro til fælles, var tvunget til at bekæmpe hinanden på arbejdsmarkedet. Den situation diskuterede han med en kreds af arbejdere og arbejdsgivere i Struer. Der måtte kunne gøres noget for at løse de sociale problemer ud fra en kristen grundholdning. Da vi nu alle er kommet, det er rart at se jer alle sammen, så har pastor Hansen noget alvorligt at tale med os. Her så ideen om en kristelig faglig organisation for første gang dagens lys. For det er alvorlige ting, vi står overfor. Vi står ikke bare i en åndelig kamp, vi står også i en faglig kamp. De andre fagbevægelser koncentrerede sig om de enkelte fag og havde især klassekampen til fælles. Hos Kristeligt Dansk Fællesforbund, som den nye bevægelse kom til at hedde, var udgangspunktet den kristne tro og samarbejdet mellem parterne. I 1931 deltes Fællesforbundet op i 2 selvstændige foreninger, en for lønmodtagere og en for arbejdsgivere. Ora et labora. Bed og arbejde. Så lad os da begynde småt og i Guds navn ved at give hinanden hånden derpå.